Statens salg af 19% af aktierne i Dong Energy til det amerikanske selskab Goldman Sachs har i løbet af januar måned udviklet sig til noget nær en folkesag. Flere end 150.000 mennesker har været inde på hjemmesiden Nej tak til statens salg af Dong til Goldman Sachs for at skrive under, og en lang række af eksperter har i forskellige medier kritiseret handelen. En del af kritikken går på det økonomiske. Nogle af eksperterne mener, at handelen simpelthen er for dårlig for staten og for god for Goldman Sachs. Blandt andet bliver det amerikanske selskab udstyret med nogle vetorettigheder, som er ret usædvanlige i forhold til en aktiepost i den størrelse. På det moralsk-etiske plan handler det om, at Goldman Sachs er et selskab, som er indblandet i en lang række retssager rundt omkring i verden, og at de spillede en mere end tvivlsom rolle i udviklingen af finanskrisen i 2007 og 2008. I Folketinget er det kun Enhedslisten og Dansk Folkeparti, som er imod handelen. De øvrige partier, det vil sige Socialdemokraterne, SF, De Radikale, De Konservative, Venstre og Liberal Alliance, er alle sammen for. Hvordan kan det være, at så mange folketingsmedlemmer mener noget andet, end så mange borgere gør? Jeg tænker, at de må have nogle grunde, som muligvis ikke er kommet frem i medierne. Så jeg er gået på jagt efter det gode argument. Det er Lone Lokendt. Ja, dag. Jeg hedder Mads Olsen. Jeg er journalist på et program, der hedder Qui Bono. Har du 5 minutter? Ja. På hvilket program, sagde du? Et program, der hedder Qui Bono. Men det drejer sig om Dong-sagen, hvor jeg har et enkelt spørgsmål. Ja, altså jeg er ikke ordfører på den sag, kan man sige. Så det er ikke sådan, at jeg føler mig kaldet til at skulle... jeg har for eksempel ikke... Jeg sidder jo ikke i Finansudvalget, så derfor har jeg jo heller ikke det interne kendskab til alt i den sag. Nej, men hvad vil du spørge om? Jeg leder simpelthen efter det gode overbevisende argument for salget. Og Radikal Venstre stemmer for salget, og du lægger din stemme til. Så jeg tænker, at du må have et knaldgodt argument for at gøre det. Jamen, jeg er blevet forelagt en hel række argumenter for det, men jeg vil til gengæld stadigvæk henvise dig til Sofie Carsten Nielsen, eftersom det er hende, der er finansordfører hos os. Ja, det ved jeg godt. Hun var også inde hos Martin Krasnik i Deadline for nogle uger siden. Ikke? Ja. Så derfor har du prøvet at tale med hende? Nej, hende har jeg ikke fået fat på, men jeg er sådan set også mere interesseret i jer andre, som ikke sidder i Finansudvalget, men I lægger jo jeres stemmer til, og så mener jeg, så for at gøre det, så tænker jeg, så må I have et godt argument for at I er overbevist om, at det er det rigtige at trykke på ja-knappen. Ja, men jeg er egentlig rimelig loyal i forhold til, når sådan nogle ting er i proces, så er det ret afgørende, at man ikke gør det helt umuligt for en finansordfører selv at fremføre sine argumenter. Så derfor vil jeg egentlig gerne stadigvæk henvise dig til hende. Og det... så kan du være velkommen til at komme tilbage, når du har snakket med hende. Ja, okay. Så... Altså, der er jo rigtig meget diskussion om det her nu, og jeg synes, det er fair, at når der er en ordfører, at man så ligesom lader ordføreren have det spor. Ja, men det vil sige, at så deponerer du sådan set din... Nej, det gør jeg jo ikke. Vi har jo en gruppe, hvor vi bliver enige om, hvad vi gør, og derfor deponerer jeg ingenting nogen steder. Men hvis det nu handler om miljøforhold, så vil jeg også gerne have, at det er mig, der er den, der udtaler mig til pressen, mens en sag er undervejs. Sådan er det lidt, vi deler arbejdet, og så er der på den måde rigtig god grund til, at du i hvert fald snakker med hende. Ja, jeg vil prøve at få fat på hende. Vi kommer ikke nærmere et argument her, kan jeg høre? Nej, der er argumenter for det, absolut. Og men jeg synes, du skal snakke med hende, så får du lige præcis den vinkel, som hun som ordfører ønsker at fremhæve. Godt, det vil jeg prøve. Tak skal du have. Det er godt. Tak selv. Hej.